Han ser skeptisk ud. Han er ikke helt sikker endnu. Katrine og Morten. Yes. Mere. Ja.
Sige noget for satan. Sige noget til Gabriel. Gør nu. Fandme ikke til at slæve. Det var lige slemt nok. Jeg skal lige have en skiller.
store tog ned i vandet. Prøv at lokke den til. Ja, og så vrik lidt med tæerne. Ja. Tiku, kom nu, kom nu, kom nu. Chicken. Så godt. Kom så. Så må du hen og ned og stige. Så, nu kommer den. Ja. Ej, hvis du vidste, hvor højt barakuter, de kan springe op. Ned med din vabel, Trine. Ja. Det er en vabelbider. Ja. Jeg synes, du sagde, du kunne ikke nå vandet. Så Trine, den er forelsket din tæer, den kommer tilbage. Trine, ned med tæerne. Kom her. Kald den spiv, kommer den op. Som der ved. Thank you.
Så du ikke, at der var sådan nogle storke ude og sidde på båden? Der var en hejre, ja. Ja, ja. Det er faktisk, ja, det er faktisk,